Finderup er der et familieforetagende lidt ud over det sædvanlige. Her ligger en smed- og VVS-forretning, der arbejder med meget mere end tagrendere og plæneklippere. Her har nemlig Team Oil Addict hjemme. Det er et familieforetagende bestående af far og to sønner. Det var en dieselmotor fra en DAF lastbil, og så med en bagtøj fra en bus, og en gearkasse imellem, og så nogle hjul fra en stor grønhøster ud fra tørcentralen. Nej, vi fik sat sammen til at kunne ligne en traktor, og så kørte vi 25 med det. Det er jo sådan set det, der gjorde grundstenen til, at det var interessen for pulling, der var vækket. Jamen, det startede jo en del år siden med at hjælpe til inden ved min storebrors traktor. Den her, den startede jo med op med, at vi begyndte at renovere på den motor, der sidder her i, fra Davidnien. Goddag. Det er Dennis. Hvad så, hvordan går det med tandhjulene? Når de er færdige endnu, perfekt. Jamen, det kommer vi så hente. Vi går og bygger lidt traktor. Som I kan se, så er vi jo ret godt på den her efterhånden. Og så har vi sådan set bygget en minipuddel til min lillebror, og så derudover en mere. Hvor vi har haft en sabbatsæson, og samtidig med det, så har vi gået og bygget på den her. Team Oil Addict bygger to helt nye traktorer. Den her i 2500 kilos klassen og en mindre i 950 kilos klassen. Vi følger arbejdet på værkstedet og alle de udfordringer, de møder der. Og så skal vi selvfølgelig til slut se, hvordan det går, når de kommer i konkurrence på arenaen. Dennis, vi mødtes lige før sommerferien, og der var du kommet i gang med at samle traktoren her. Du havde fået den malet, og nu skulle den til for alvor at samles. Ja. Nu har vi så haft sommerferie, og det plejer jo at være jeres højsæson. Ja, det er klart. Kan man sige, der holder I arbejdsfri på den måde, at I har fri til at arbejde. Ja, det er præcis. Men du har ikke sådan kunne lave så meget, som du plejer. Jeg var inde og opereret i en hånd, og om to uger der opereret i den næste hånd, så det går lidt tid med jo. Ja. Så skal jeg ikke så meget i værkstedet i her tider. Så det er sådan 12 uger, hvor du skal holde hænderne i lommen? Ja, det er lidt kedeligt, men sådan er det jo. Ja. Det kan vi nok ikke gøre så meget ved jo. Så kan man så sige, det kan være det er heldigt, det falder sammen med, at ja, vi har corona fri alligevel. Så. Ja, traktorpulling holder corona fri. Ja. Så de går ikke glip af nogle stævner? Nej, der er en i brande nu her. Men den må vi nu ikke komme ud og køre alligevel. Vi vil ikke bruge al det energi og penge over at få det til andet. Så. Og der er ikke nogen DM-serier alligevel? Nej, det er ren og skær for sjov. Ja. Så der er ikke noget at konkurrere om. Det kunne være fint nok at gå ud og teste grej lidt, men ja. Sådan gik det ikke. Nej. Så. Men lidt har du da fået gjort ved traktoren her? Ja, der er kommet lidt håndtag og lidt sæde og lidt skærme på og ret og sådan lidt et bremsesylinder og styretøj og indsoning og tanke. Og jo, der er sket lidt, det er det. Så. Og hvad er det primært, du mangler nu? Jamen, vi mangler for aksler hjem. Det er sådan set det, vi mangler for at kan samle drivlinjen. Og så mangler vi at lave en ledningsnet. Så er vi faktisk ved at være der, hvor vi kan starte maskinen. Ja. Så det er da, det er begyndt at være overskueligt, vil jeg sige. Det synes jeg. Det er. Og du får jeres chefmekaniker på besøg igen i næste uge? Ja. Ham og Sigurd, de
vil gå og rode lidt med at få samlet en kompressor med, og så, så tror jeg, at de vil prøve at se, om vi kan få samlet tændinger på den her. Og det Pete han kom med, det er en Timebrite, som du så sætter ned i cylinderen, og så kan du dreje motoren, og så kan du se, hvor stemplet er henne. Så den sætter man sådan i tændrørsåbningen? Ja. Og så kører du stemplet op mod armen, så rammer du 0, så drejer du den tilbage igen, kører den op, så rammer du 0. Og når du er den indstillet, så drejer du den tilbage igen, og så kan du køre den op, så du rammer 20 grader før top. Og det er så der, din tænding står, eller 22 grader før top. It's not fitting. It's not fitting? No. Then we should try it on the inside. It should be on the other side. Yeah. It was pretty close, but... Og der er vi ude i noget tænding, som er helt fuldstændig nyudviklet fra bunden af. Ja, det bliver lidt spændende at se, om det hele det bare spiller. Is it tight, Pete? Yeah, yeah. It takes off everything. Det der er galt her, det er, at vi ikke kører med originale tændrør. Og... Og det betyder, at I har en adapter i, eller? Lige præcis. For de originale her havde en større gevind, eller? Ja, lige præcis. Og hvad er grunden til, at I ikke kører originalt? Det er fordi de andre de er simpelthen så dyre, så det ikke er til at få råd til, så de heller ikke nær så gode til det, vi bruger dem til. Det er klart til en flyver, der fungerer rigtig fint, for der får lov til at brænde ren. Men den tid, vi kører med, den når de simpelthen ikke at brænde ren, så derfor kan vi skifte tændrør alt for tit. Så har vi fået lavet sådan, at vi kører en biltændrør i stedet for, og det kan vi jo købe til en helt anden pris, så kan vi bare smide dem ud, når vi er færdige med dem. Ja. Det er klart, hvis du køber en tændrør, der koster måske 1.500 kroner eller $1.500 af styk. Ja. Det er jo en anden pris, end hvis du skal give for eksempel 16 eller 17. 1700 for 72 tændrør, for at have ekstra til at lægge. Ja. Så. Ja, det er budget, der er til at tage at føle på. Ja, det kan man mærke, at der er forskel. It's the right arm and the right plate. Yeah, I guess we should try turning it. Og så kan I simpelthen se på den, hvor, hvor stemplet står henne. Ja, lige præcis. Så... Den gør ved den. Sidder den derom. Ja, det gør den der. Og så har du også pillet et dæksel af en ventil her. Jamen det er for at se, hvor tidspunkt vi er på. Den kan jo stå to måder. Ja. Og der er det, vi skal have det indstillet nu. Har vi... Sige, vil du lige hive selvstarter af? Jo, lige 2 sekunder. Hvad er delen af, vi plejer at hænge dem herinde? Vi plejer at hænge lige ved kranen. Til turning? Yes. But I just want to have my brother to remove the starter, just a minute. Okay. Oh, der. Can I turn him? No, just wait. Yeah. I just used a good hand. Stol. Der kan du simpelthen trække hele motoren rundt. Ja, det er præcis. På den måde der. Det kan du så se ind i drevet der. Ja, den drejer rundt.
Reverse. Yep. How many do you like to have? 20 degrees? 22 like we normally did. I guess that should be wise. What do you think? Yes, shall we try 25? You think we need to spark earlier? Yeah, because you are running faster, I guess. Yes, that's true. Let's try 25 degrees. Yeah. So, it's 30 now. I'll just use a bigger key. This is a little too. He's not strong enough. It's a lack of muscle power. Yeah. It's quite heavy to turn this big machine. It's standing for a long time, so. I'm using my left hand. It's a little bit. We have 28. Okay. Look to my hand. Hop. Well, it's 20. That was too much. Now it's 24. Yep. Thirty-five, thirty. Halt. You see? They are both loose. That means it's ignition. Otherwise, they are both tight in top. Yeah. Then we need to find finger number one. I guess this is the number one. Yes. We try to take it apart. Så her nu har vi siddet her. And then we have to. So. Yeah. Oh, you can take it off. Is it on a spline? Yes. Oh, it's not spline, but it's how do you say, knot. I don't know what you call it like this. Yeah. Spline. And this one. Yeah, then we need to put it, and now I need to think, because it should, yeah, D, T, D, C, top dead center, if you put it like this, it's wrong, yes, it should be like, what way are they turning? To be honest, I've forgotten. Me too. But the second thing we had to do is make a mark on the flywheel with tape. I guess we just put the mark now and with a pin, because I need it for when we have talked about using a flash gun. Yeah, yes. But it should be two things. Mm-hmm. Should be a mark here. Mm-hmm. That's easy. And it should be the 25 mark here. Yeah. And the 20. Why the 20? Oh, then you know which way you have to go. Because if this thing is running and it's flashing. But I guess we can mark it with the pencil. Yeah, let's try it. Yeah,
like this. You can make them a little bit longer. Yeah. Maybe like this. Yep. I think that's marvelous. That was the first point. I guess we will write on the top of it row. Yeah. It should be one. It's cylinder one. Yeah. Jeg kommer lige, Sigurd. And you would like to check on cylinder 2 as well? Yes, because we need to adjust them both. But I guess we will just start with one. And then see how it is. It's in a different color. Yep, yellow. It's right here. But then we have to find out which way it's running. Forskellige størrelser på den måde. Ja, det er så. Den der er større end den der. Men det kan jo godt være, at... Jeg synes, at de er lige store. Ja, virkelig en tør, for den bliver sgu da lidt underligt. Prøv lige, dem her fire plastikkasser, der står her på nødvendig side, prøv lige at tjekke, om der ikke ligger nogen der i. Hvis der ikke er nogen der, eller på hylden, så har vi nok ikke nogen. Hvor ligner det den, vi skal i? Hvad er det her for projekt handler om, Dennis? Jamen, det er jo endnu en af vores motor, der... Der skal på at hylde. Og Sigurd, han er så gået og hjulpet mig sammen med Pete den her uge, fordi at, jeg går lidt med min hånd. Og, du er blevet opereret? Ja, jeg er blevet opereret i den ene hånd her. Det er næsten helt, det er 5 uger siden. Og det har så gjort, at du har været uarbejdsdygtig i 5 uger? Ja, det har været ret kedeligt. Det Sigurd, han er i gang med her, det er sådan set, at han har drejet den. Og så stiller han sektionen ovenpå, og så har vi sådan set en mere... Hvad skal man kalde det? Tårn, som er klar til at køre. Det er den sektion her, der skal ovenpå. Ja. Det er... Er det så en motor, der er helt med ind til den, du har på... Ja, i store træk. Altså, du kan ikke fysisk se forskel. Det er sådan, at man skal vide, hvad man skal kigge efter. Så... Men vil den kunne fungere som en reservemotor for dig? Ja, det kan den nemt. Ja. Det er ikke nogen problem. Det er... Kromtapper, knaster, kompressor og gearing og sådan noget, det er det samme. Så hvis du brænder den anden motor sammen, så sætter du den der på, og så... Ja, det er noget i den stil. Eller en af de andre, for der er efterhånden nogle stykker. Ja, det er nummer 4, der kommer til at stå den her måde, så... Vi lavede også en tårn i sommerferien, så det er ret fedt. Og det er jo, det er jo motor, der er totalt renoveret. Ja, de er fuldstændig fedt for fight. Det er ret cool. Når der er så meget arbejde i det, at vi har så mange til at stå efterhånden. Men det er jo også rigtig, rigtig mange... Ikke bare penge, men timer og penge og ressourcer, du i virkeligheden har stående i det her. Ja.
altså, der er tid er jo en ting, for det har vi jo masser af, som sådan meget af, ikke også? Penge er en anden ting. Det er jo, som det nu er. Kan det godt betale sig, eller er det bare fordi, I synes, det er rart at have den? Det er nok bare fordi, det er rart at have. Nej, det ved jeg ikke. Det kan godt, altså... Taksfræk kan ikke betale sig. Det koster jo penge hver gang, du prøver en skrue, også, men altså... Ja. Det er jo noget, man går op i, og så er det sådan, det er jo. Er det noget, du håber på at sælge noget af, eller? Ja, altså, jeg har faktisk... ham, jeg solgte min traktor til for... Hvad er det? 4-5 år siden. Ham har faktisk lige gav en bud over en motor, men han har så takket nej. Han er stadigvæk kastet ned i stedet for. Så... Det var for dyrt for ham? Ja, eller så synes jeg, han tror i hvert fald selv, han kan gøre det billigere med, at jeg kommer derned og hjælper ham med at renovere den, men... Ja. Det går så også penge, der skal frem og tilbage, og billetter, og købe stumper, og o-ringen, og pakninger, og mailen. Men der er ikke noget, der er gratis der, så det kommer også til at koste mange penge, han er færdig med det jo. Så det kan være, at du kan have nogle gode billeder med, hvordan en ny motor ser ud? Jamen, han har fået en hel del billeder af. Ja. Fordi jeg synes, det kunne være nemt bare lige sådan en ned i stedet for at skulle til at skulle derned. Men det ved han ikke. Ja. Så. Men det har i hvert fald været super, at Sigurd og den gamle og Pit, de har gået og rodet lidt i den her uge her. Så har jeg jo bare kunne gå og gå lidt til hånden, jo. Ja. Så. Det er helt sikkert. Så du skal have vendt den øverste del der, eller den vender sådan set rigtigt, den skal bare løftes op og den skal monteres. Bare løftes op, ja. Så. Hvor mange kilo er det, du arbejder med der, Sigurd? God side af 500 må det være. Ja. En god side af 500 kilo er det. Ja, jeg mener, at sænksomheden vejer 415 kilo. Så har du en næse, og så har du kompressor. Det er nok en... Ja, hvad er det? Der er vel en... Nå, 700 kilo eller sådan noget i alt, hvad jeg tror. Det er ikke så lidt. Ja, der er mange overvejelser, der skal gøres, når man bygger en helt ny traktor. Kanal Vest kommer tilbage og følger Team Oil Addicted i deres arbejde med de nye traktorer.